Den kommende uge kommer til at stå meget i politiktegn. Jeg tror, at de fleste har efterhånden hørt om, at Donald Trump han skal møde Putin. Hvad det dybere mening er med det møde, det tror jeg så til gengæld måske også er en lille smule uklart. Men det bliver vi nok alle sammen klogere på en gang i løbet af i aften, hvad det går ud på. Og det kommer jo øvrigt ovenpå en uge, lidt kaotisk uge, rent politisk, med NATO-topmøder, hvor man ikke helt vidste, om Trump har med i NATO eller ikke med i NATO. Ret overbevist om USA er, men Donald Trump har nogle specielle holdninger her, som han har kastet i hovedet, kunne man nærmest godt sige det, i forhold til de europæiske politikere over den seneste tid. Også omkring handel, hvor han i øvrigt kaldte Europa USA's fjende i weekenden. Primært godt nok på handelsområdet, men det er alligevel rimelig nye toner, kan man sige. Den her uge går vi også nogle politiske ting i møde, men det er primært pengepolitiske ting. Den amerikanske centralbankchef Jerome Powell leverer den halvårlige pengepolitiske tale. Det er en, der bliver fulgt rigtig meget med i. Det er en halvårlig pengepolitisk rapport, hvor USA fremlægger, den amerikanske centralbank fremlægger deres syn på den amerikanske økonomi, men hvor den amerikanske centralbankchef også fremlægger sådan en verbal gennemgang af det, og hvor politikeren har mulighed for at stille spørgsmål, og han så efterfølgende skal svare på. Og der kan godt komme nogle ting ud omkring, hvor den amerikanske centralbank står henne lige pt. Jeg tror ikke, at der kommer til at ske noget vildt her. Vi ved fra sidste uge, hvor Jerome Powell var ude at tale, at han faktisk, som han selv udtrykte, sover godt om natten. Den amerikanske inflation ligger omkring det mål, som USA's centralbank har. Væksten stiger ganske pænt i USA. Der skabes masser af arbejdspladser. Så jeg vil faktisk sige, lige pt. Er vi inde i en situation, hvor den amerikanske centralbankchef faktisk også godt kan sove godt om natten. Så og det er primært forhold omkring USA, der kommer til at præge den her uge. Detailsalget kommer ud fra USA i løbet af den her uge. Forventes at komme pænt ud. Selvom forbrugertilliden faldt en lille smule tilbage i sidste uge, og amerikanerne er begyndt at blive en lille smule mere, eller nogen amerikanere faktisk en del mere bekymrede omkring handelskrig og hvad det betyder for deres job og fremtidsmuligheder, så er der altså stadigvæk et meget højt forbrug i USA og en meget stor fremgang i beskæftigelsen. I Europa går vi faktisk en uge i møde, hvor man godt kan sige, at der er gået feriestemning i det. Der kommer ikke rigtig nogen nøgletal af betydning omkring den europæiske økonomi. Så alle øjne er rettet mod Helsinki, Putin og Trump, mod amerikanske nøgletal. Og så i øvrigt også i dag, mandag, hvor vi får den halvårlige rapport fra Valutafonden, IMF, Global Economic Outlook, og hvor man skal måske nok holde øje med, om vi kunne få en lille nedjustering faktisk af forventningerne til den globale vækst. Det har været opjusteret igennem de sidste år halvanden, men den her gang lugter det faktisk lidt af, fordi at IMF har nedjusteret forventningerne til den tyske økonomi, at man godt kunne gå hen og få en lille nedjustering af den globale økonomi og de økonomiske udsigter.